Så har jeg fået lyttet lidt på Vestlyd 12C og Semimega 39P. Og Semimega lyder en del højere i diskant mellemtoneområdet, hvor Vestlyd godt kan virke en lille smule mørk ved siden af Semimega, men når man først begynder at skrue lidt op til et mere moderat lydniveau, så lyder Vestlyd en del bedre, fordi diskanten og mellemtonen på 39P begynder at have de der meget trælse skrig fra bestemte frekvenser. Og så er bassen heller ikke ment til SPL. Det er kun en, jeg tror det er en 1,5 tom svingspole, der sidder på, og så er magneten ikke særlig stor, så der skal ikke meget til, før den bevæger sig helt vildt. Så både lydmæssigt og SPL-mæssigt, der slår Vestlyd Semimega 39P. Men igen, det er også en af deres billige modeller. Så ja, det var min mening her igen.
Så har jeg fået testet de her to op mod hinanden. Vestlyd V12C og Shure Vega 212. Bassen er igen cirka det samme, når jeg skifter mellem dem. Diskanten er noget lysere i Shure Vega. Det er også noget, jeg hører igen og igen, lige meget hvilken Shure Vega jeg har, men det kan nok skyldes den højere følsomhed. Dog så virker det som om, at vestlyd er lidt mere balanceret. Når først du giver den lidt at leve af, så lyder det noget bedre end Shure Vegas 212. Diskanten kan godt gå hen og blive lidt skarp på ørerne. Ja, det er umiddelbart, det har jeg sådan lige til. Go back where you came from, now you're bitter.
Så har jeg haft tid til at lytte til de her to op mod hinanden med en god del forskellig musik. Og umiddelbart, så er det egentlig bassen. Der er ikke rigtig noget der. Vestlyd er en lille smule mørkere at høre på, hvor at Søren Vega S1 er en lille smule lysere i lyden. Så alt afhængig af, hvad jeg har hørt af musik, så synes jeg, at den ene har lyttet bedre end den anden og omvendt. Der er ikke sådan den helt store forskel, synes jeg, i detaljer imellem de to højtalere. De ligger sådan rimelig tæt op ad hinanden. Men den store forskel er, at Vestlyd V12C lyder en lille smule mørkere i lyden kontra S1. Men det skal lige siges, at på S1 der sidder diskant- og mellemtonregulering bagpå. Dem har jeg bare stillet i midterposition. Det gør jeg altid, når jeg tester. Så ja, det er min vurdering af de to her. Så er jeg blevet færdig med at teste Vestlyd. Og jeg må skulle sige, at jeg var rimelig skeptisk til at starte med. Jeg er jo kæmpe Søren Vega-fan, og jeg blev lidt skuffet over, at Søren Vega nu ikke længere skulle sælge til Hafnerklubben. Og så at de her skulle erstatte Søren Vega. Men efter at have testet den her i snart 30 dage, så må jeg sige, at der kunne lige så godt have stået Søren Vega på den her. Hvis vi tager sådan gennemsnitligt i, hvor højt det spiller, så ligger de et godt stykke over middel. Altså jeg synes stadigvæk, at der er nogle Søren Vega-højtalere, der kan mere end hvad de her de kan. Men de ligger rimelig godt deroppe af. Tværtimod, så lydmæssigt, så begynder de ikke at halte efter, når du spiller højt, hvor de fleste Søren Vega-højtalere, de begynder at have lidt trælse frekvenser i toppen, som begynder at skære i ørerne. Der synes jeg, at de her de klarer det meget bedre. Og designet på dem kan jeg rigtig godt lide. Altså det her robuste. Og så er frontstoffet også rimelig robust. Det var en ting, jeg rigtig godt kunne lide, fordi der er en del ældre Søren Vega-højtalere, hvor man er lidt bange for at knække frontstoffet, når du piller det af. Men det skal man fandme ikke være bange for dem her. Og så håber jeg, at I kan bruge de små klip, jeg har lavet af, hvor de spiller op imod mod nogle andre. Så kan I selv få en lille vurdering af, hvordan de lyder, inden I går ud og investerer i dem. Men ja, altså igen, jeg er meget imponeret over dem. Specielt de små højttaler. Dem kan jeg rigtig godt lide. Specielt på grund af størrelse. Altså hvor meget lyd der egentlig kommer ud af sådan en lille højttaler. Hvor 15 tommer her, den selvfølgelig fylder lidt mere. Men ja, det er jo hvad man er til. Og så må vi se, om der kommer flere ting fra Vestlyd, jeg skal tage et lyt på. Og give en vurdering af. Men jeg håber, I kan bruge det.